Hej 6. Når I skal konstruere trekanter, så skal I i gang i lidt nogle andre værktøjer, end når I skal konstruere firkanter. Igen så går vi lige ind og ændrer her, så vi får gitter i stedet for akse, og skjuler den igen. Når I skal konstruere trekanter, så skal I op og bruge linjer her. Og nu ved vi, at i den her trekant, der er der et linjestykke på 7 cm. Så jeg vælger et linjestykke med given længde. Det betyder, at jeg selv kan bestemme, hvor lang den skal være. Jeg sætter et punkt, og så spørger den mig, hvor lang, og jeg trykker 7, fordi det er det, den skal være. Og så har jeg min linje med given længde. Så ved jeg, at de to andre sider skal være henholdsvis 6 cm og 8 cm. Det jeg gør så, det er, at jeg går ind og vælger en cirkel. Og så vælger jeg cirkel ud fra centrum og radius. Fordi så trykker jeg her, og så kan jeg skrive, men jeg ved, at den eneste skal være 6, så derfor skal min radius være 6. OK. Og jeg gør det samme med den anden side. Der ved jeg så, at min side den skal være 8, så jeg trykker 8. OK. Der hvor mine to cirkler, de krydser hinanden, altså skærer hinanden, der skal jeg op med de to andre linjer. Så jeg går ind og vælger den her, fordi der er en, der hedder, det var der ikke, den var her, under A, den hedder skæringsværktøj, og så trykker jeg på den ene cirkel og den anden side, og så kan I se, så kommer der sådan en lille prik her, fordi det er der, de skærer hinanden. Så skal jeg så have lavet en streg fra et punkt her, og derop til, et punkt her, og derop til. Hvis jeg så er utrolig træt af, at man kan se de der cirkler, så går jeg bare herover og trykker på dem, og så forsvinder de. Nu kan I se her, nu er den blank, så er de også blank, så er de væk fra siden. Så har jeg min trekant. Hvis jeg er i tvivl om sidelængden er rigtig, så går jeg bare ind, ligesom jeg gjorde før, og vælger under vinkler, vælger længde. Den er markeret, den er 6, det er rigtigt nok. Den er 8, det er også rigtigt nok. Og den er 7, det er også rigtigt nok. Så har jeg min trekant. Jeg kan også vælge at give mine cirkler en anden farve. Hvis jeg nu vil sige, at den på 6 cm, den laver jeg lige rød. Og så kan jeg også lave min side her. Det er B. Den kan jeg også lige lave rød, så jeg ved, at de to ting hører sammen. Og det samme kan jeg gøre her. Kan jeg lave dem grøn. Så ved jeg, at de der to, de hører sammen, og de der to hører sammen. Det er bare, hvis man synes, man har lige lidt ekstra tid og har lyst til at lege. God fornøjelse.